Da de skiltes, gav kongen ham til belønning 2 store blå ædelstene, og skiberen lod dem sætte ind i galionsfigurens ansigt som et par øjne. Da han kom hjem, fortalte han sin kone om sit eventyr og sagde til hende: Nu har hun også dine dejlige blå øjne. Du måtte hellere give mig ædelstenene til et par øreringe, sagde konen. Nej, sagde han. Det kan jeg ikke, og du ville heller ikke bede mig om det, hvis du forstod mig og hende og dig selv rigtigt. Men konen blev ved at græmme sig for de blå ædelstenes skyld. Og det er jo super vigtigt, og der har vi tusch, og yes, men altså, hvis vi starter med at skrive de blå øjne, yes, og så har vi nogle punkter. Ja, Anne. Hvad får det, du lige har læst højt, der til at tænke på? Men jeg forstår ikke, hvorfor hun tager de der blå øjne. De der ædelsten. Ja. Ædelsten. Ædelsten. Hvis jeg nu kan skrive ordentligt, så kan vi få det op på tavlen. Yes, ædelsten. Og hvad er det? Er det egoisme, eller er det... Eller er det misundelse, eller er det hævn, eller er det, hvad kunne det ellers være? Ja, vi kan også vende tilbage til det. Og hvad symboliserer de her ædelsten? Det ved jeg ikke. Rigdom. Det er rigtig godt, det der. De kunne symbolisere rigdom. Og jeg snakker lidt højt. Jeg er meget begejstret lige nu. Rigdom og skatte. Kærlighed, måske? Yes. Super arbejdsspørgsmål. Yes. Ja, så har vi personkarakteristikker. Personer. Hvilke personer er der? Der er Rosa. Rosa? Og ja. Og Peter? Ja, det var det. Det er så fordi, at vi har det er et uddrag af en længere tekst. Og det er Peter, der fortæller det her til Rosa. Og så har vi skiberen. Og konen. Yes. Miljøet. Hvad er stemningen? Er de rige? Er de fattige? Det er rige. Er de nu også? Vi kan godt tage det på. Men ville hun blive så sur over, at figuren der fik øjnene, hvis det bare var, hvis han lige så godt kunne have købt et par ekstra til hende også? Så er de nok fattige. Ja, eller måske. Sådan midler. Yes, netop. Yes, andet vi skal have på tavlen. Konen virker meget jaloux. Jaloux, rigtig godt ord. Okay, 3,